Vi har jo fået at vide af Maria og Camilla, at vi skulle filme. Så nu vil jeg fortælle lidt om dig. Du har ikke lavet så mange skrækhistorier, men vi har sgu haft det sjovt i vores unge dage. Og du kom jo fra Esbjerg, og vi tænkte, sådan en lille snop der fra Esbjerg, men du faldt ind med det samme i vores femkløver. Så tusind tak for din venskab, og dit hjem, det var jo bare altid åbent, og vi har sgu holdt nogle mange gode fester der. Og Leo, ja, ham skulle du allerede ramme rundt med, da du var 14, og prøve at se, hvad han hænger stadigvæk med. Men det er også okay. Happy birthday, Marianne. Hej. Hallo i festsalen. Hjertelig tillykke med fødselsdagen, Marianne. Jeg håber, du har en dejlig aften med din familie. Tak for alle de rigtig gode snakker, vi altid har, når vi ses. Jeg glæder mig rigtig meget til at se dig. Tillykke med fødselsdagen, Marianne. Håber, du får en god dag, og tak fordi du var stofplejer. Hej Marianne, stor tillykke med fødselsdagen, og tusind tak for mange dejlige timer hos dig. Ha' en god dag. Hej Marianne, her med et stort tillykke fra Odense. Jeg har sådan gået og tænkt over, hvad der egentlig er for nogle nøgleord, der beskriver dig ret meget. Det er, du er tydelig, du er struktureret, du er økonomisk bevidst, du er forudsigelig, du er måske lidt hissig, du laver en fandens god æblegelé, så er du i besiddelse af en stor portion næstekærlighed. Det kommer både til udtryk i dit arbejde, men også i nærmiljøet, hvor der er rigtig mange unge mennesker i Arnhem, der har nyt godt af dit engagement i fritids- og ungdomslivet. Jeg håber, at du må få en rigtig god 50-års fødselsdag, og ønsker dig alt muligt held og lykke på din videre vej. Og så må du også have en rigtig god jul, når du når dertil. Marianne har fødselsdag, og hun jo der i dag. Marianne har fødselsdag, og hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle råbe vil, og hør nu her, hvordan vi råbe vil. Hurra, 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 hurra. Skål, Marianne! Og tillykke med fødselsdag! Tillykke! Hej Marianne, tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, vi får en hyggelig dag sammen. Hej Marianne. Hej Marianne. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Hej Marianne. Rigtig hjertelig tillykke med din fødselsdag. Og tak for mange års gode venskab. Det har været rigtig dejligt. Du var altid behjælpsom og en rigtig god kollega. Tillykke herfra. Tillykke med de 50 år. Du ligner en på 12 år. Må jeg blive med is? Hej Marianne, du fortjener lige en lille hilsen her fra Aarhus af. Tak fordi vi altid må være ude ved jer, og forstår lige meget, hvor dummerfulde vi er at høre på. Og hvis nogen skulle være i tvivl, så har det været rigtig, rigtig dummerfulde at høre på. Tak fordi du altid er så fantastisk en person at være omkring, og så bare kæmpe stort tillykke og skål herfra. Hej Marianne, et stort tillykke med fødselsdag, og tak for godt natteskab, og at du fortsat må have en rigtig god dag, og så vil jeg bringe en skål for dig. Hej Marianne, tillykke med fødselsdagen tirsdag. Vi håber, du får en fantastisk dag, og at ham den lille tyk, han forkæler dig. Og så vil vi bare sige tak for mad, alle de gange, du har lavet det til os. Og så ses vi jo til nytår. Skål! Skål! Hej, er det Mariannes fødselsdag?
Vi har lige en lille besked. Vores to. Ja, hej Marianne. Tillykke med din fødselsdag. Jeg har sådan en lille ekstra gave til dig. Til næste år, den 14.8. til koncert med Medina og Christoffer. Vi har arrangeret med kørsel dernede. De Lause, han skal dernede, så han kan du få lov til at køre med. Og jeg må godt komme med, så vi kan følge sig. Tillykke med fødselsdagen. Ja, tillykke med fødselsdagen. Og velkommen i klubben. Hold kæft, det var godt nok heldigt at komme med de billetter der. Og så skal de køre med Lause. Held og lykke, siger jeg bare. Kære Marianne. Tillykke med din fødselsdag. Vi håber, du får en god dag. Hej Marianne. Den 27. november, der får jeg en besked på Facebook af dine 2 søde piger, som spørger mig, om jeg ikke vil være med til at lave en video til dig. Og det vil jeg selvfølgelig gerne. Men hold da op, hvor har det været svært at finde ud af, hvad jeg skulle sige til dig, for jeg har rigtig mange ting, jeg gerne vil sige til dig. Men jeg skal nok gøre det kort. Så først og fremmest der vil jeg sige hjerteligt tillykke med de 50 år, og håber, at dine gæster hjælper dig med at få en helt uforglemmelig aften. For det har du virkelig fortjent. Du er en af de mest storsindede personer, jeg nogensinde har mødt. Man er altid velkommen i dit hjem, hvis man har brug for en snak eller bare en kop kaffe. Du har været en stor støtte for mig, da jeg havde det svært. Og jeg er stolt af at kunne kalde dig Nords dagplejemor. Havde jeg stadigvæk boet i Arnum, så skulle du uden tvivl også være Albertes dagplejemor. Du skal have tak for at være, som du er. Det må du aldrig lave om på, fordi du er et rigtig dejligt menneske. Men jeg lovede at gøre det kort, så jeg vil bare lige sige endnu en gang hjerteligt tillykke med fødselsdagen. Vi ses snart. Hej Marianne. Du ønskes rigtig mange gange tillykke med din fødselsdag på tirsdag. I dag der håber jeg bare, at du har en rigtig god fest, og at dine gode venner og din dejlige familie fejrer dig godt. Det fortjener du nemlig. Jeg håber, du har fået nogle gode gaver, og at du har kunnet bruge alle de gaver, du har fået. Fortsat god fest. Hej hej. Stort tillykke med fødselsdagen, Marianne. Kan du have en rigtig god fest? Og desværre kan jeg jo ikke være der, fordi jeg sidder her på Aabenraa sygehus. Hilsen, Lise. Hurra, det er min fødselsdag, det er i dag, den dag, jeg kom frem og sagde, jeg kommer langvejs fra, sig nu pænt goddag til mig. Sådan en dag, som nu den i dag, den skulle man bare have mange flere af, jeg stemmer for, og ja, den er sikker, hvad med dig? Pakker mit flag og sang i bordet. Ikke et ord om slæbers liv. 2 nye sædler